Hej, Søren her fra Viborg MC Værksted, din autoriserede Honda-forhandler lige midt i Jylland. Jeg står her ved en Honda ATV, og jeg vil fortælle dig ganske kort, hvorfor en Honda ATV er et sikkert og økonomisk valg, hvis du skal ud af dig en ny ATV til din virksomhed eller privat. Honda kommer med to typer motorer, 420 kubik eller 520 kubik. Begge motorer er utrolig stærke, de er driftsikre, og der er minimal vedligehold på dem, som der i øvrigt også er på resten af enheden, hvilket sikrer rigtig mange drifttimer. De kommer med to typer gearkasser, en halvautomatisk elektrisk gearkasse eller en fuldautomatisk gearkasse. Derudover så er der elektrisk bakgear på Hondaerne, og det betyder, at du blot trykker på den røde knap, når du skal skifte retning, hvilket er en kæmpe fordel, hvis du har mange retningsskift, frem for at du skal se og trække en gearstang frem og tilbage, hver gang enheden skal skifte retning. Man kan selvfølgelig vælge mellem tohjulstræk og firehjulstræk, blot ved at skifte her på gearstangen på venstre side. Du kan få det med servostyring, og enhederne kommer også med fast bagaksel, hvis det er, at du har brug for at trække med redskaber eller andet. Og har du brug for mere kørekomfort, så kan du også få det med uafhængig hjulophæng, eksempelvis til kuperet terræn. Så hvis det her er noget for dig, så kontakt Viborg MC Værksted eller gå ind på viborgmcværksted.dk og se vores modelprogram. Og hvis du handler ATV hos Viborg MC Værksted, så leverer vi kvit og frit i hele Jylland, og når vi kommer ud til dig, så sætter vi dig selvfølgelig grundigt ind i, hvordan din ATV den virker, så du får bedst mulig glæde af den.